Det er virkelig fedt. Vi lader som om, vi rider på en drage. Du skal ride på dragen med os. Det gad jeg da godt. Bortset fra, at I spiller det forkert. Dette spil har et sæt strenge regler, der skal følges. Vi er lige glade med regler, bror mand. Vi vil bare fare vild i en fantasiverden, jo. Men hvis I følger reglerne, så bliver det et magisk og fantastisk eventyr, der får jer til at savle af glæde. Jeg vil gerne lave savleglæden. Så start dog magien. Okay. Det første trin på jeres magiske eventyr er at udfylde dem her. Hvad er det her? Lektier? Lektier? Kedeligt. Det her er et arbejdsskema, der udregner jeres karakteres evner ud fra simpel matematik. Åh, kom nu, mand. Du ved godt, vi ikke kan matematik. Så bare tegn jeres karakter, så skal jeg nok gøre resten. Det kan vi godt. Se lige mig. Jeg er en hyæne. Jeg er et frygteligt monster, der gemmer sig i en kutte. Jeg er krigerprinsessen. Jeg er en tinmand, mand. Flygt og plank. Og hvad er du, Robin? Og mig? Ikke noget særligt. Bare en halv elverkrigermand, der hedder Natkniven. Frelser af menneskenes ni kongeriger. Natkniven har ikke bare den magiske stav fra Gimesh, men også den hellige fløjte fra Katan. Har du både en pind og en fløjte? Fedt. Mange tak. Nå, jeg har lavet et magisk eventyr til os, der involverer nogle ret så spændende ting. Åh, at ride på drager? Nej. Nekromancere? Nej. Feerne? Endnu bedre. Vi skal ud på et eventyr, hvor vi skal finde en nøgle. En magisk nøgle? En normal nøgle. Der åbner en magisk dør. En normal dør. Det lyder kedeligt. Jeg vidste, I ville blive vilde. Nå, lad os så komme i gang. Vores gruppe rejser på den sydlige vej mod Talakmor. Gennem den gamle skov. Trillakvæn. Trillak hvad? Trillakvæn. Trille, hvad har gør her? I skoven. Vi er i skoven. I skoven, hva? Jeg vil klatre i træer! Okay, kast terningen! Nej tak, mand! Jeg sagde jo, jeg vil klatre i træer! I det her spil bestemmer terningerne alle dine handlinger. Hvis du vil klatre op i et træ, så skal du slå med terningen. Okay så. En etter! Yeah! Jeg er nummer et! Det er godt, ikke? Nej, det er det dårligste tal. Hyænen falder ned fra træet, slår sit hoved på en gren og får hjernerystelse. Ej, helt ærlig! Jeg vil lede efter feerne! Krigerprinsessen prøver at lede efter feer, men slår sit hoved på en gren og får hjernerystelse. Sørgelighed. Ja, det her er kedeligt. Det er magisk! Hvorfor dræber du så magien med alt det her kedelige noget? Jeg har jo sagt, at spillet har nogle meget specifikke regler. Glem det! Jeg vil finde en drage. Det er han. Nej, der er han ikke. Jeg har jo sagt, at I skal følge reglerne. I ødelægger det hele. Hvad sker der? Ah! Wow, hvor ser jeg så ud? Ja, vi er det episke. Wow, vi er totalt fede. Jeg troede, jeg ville være højere end det her. Jeg tror, vi er i den der skov, Tilakana har gerne her. Trillakar, ven. Tuhulu, hulu, hulu, hulu. Trillakar, ven. Nej, hvad siger jeg bare? Så kan du lave, hvad bare kald den skoven! Og nu er vi fanget herinde, fordi I ikke ville følge spillets regler!